Okay. Vi står nede på nævneren. Det er Jakob, jeg er færdig i dag. Og vi havde en utrolig trang til noget toast. Og problemet er, på sådan en arbejdsplads har man jo som regel ikke en toaster, så vi fik en idé. Vi smører noget brød her. Det er vores hovedingrediens, det er brød. Så har vi brød her med et forlagt stykke ost på, fordi vi er sådan lidt tricky, ikke? Klap låret sammen. Og så går vi ned i kælderen til vores toaster. Hvis I hører rigtig godt efter, så kan I stadig høre toasteren den her gang. Fordi vi har snydt lidt og lagt det ind i forvejen. Så vidt vi kan se, så er toasten ved at få nok. Vi giver den lige lidt i siden, sådan, så den er lidt sprød. Det er næsten en skam, I ikke kan lugte igennem kameraet, for hvor lugter det godt. Vi prøver at tage den af her. For helvede. Vi prøver at tage den af her. Med vores handy hjemmelavede tvivl. Se hvor langt den er kommet, om den muligvis skal have noget mere. Der var den. Ja, vi kan se, at den har fået rigtig dejligt meget her. Så vidt jeg kan se, så er osten har smeltet på en rigtig god og appetitlig måde. Så den er faktisk klar til spisning om meget, meget lidt. Det var alt for i dag. Vi ses til næste How to Do It projekt.